Wasabian Sushi er på jagt efter den friske fisk. Vi tog derfor på en gang mod vest og mod nord til Thisted. I Thisted driver Lisbeth og Per Toft Jensen Fiskehuset, og Fiskehuset er et mekka for fiskeelskere. Fiskehuset ligger 20 km fra Hanstholm, den fiskerihavn i Danmark, hvor der landes mest spisefisk. Lisbeth og Per har drevet Fiskehuset siden 1986. For Per begynder arbejdsdagen tidligt. Der er jo Per, der starter utrolig tidligt hver morgen. Han starter faktisk 4:15 hjemmefra for at køre herned først på havnen og se, hvad han skal bruge. Og hvis der er nogle plejehjem og noget, der skal have fisk på vejen, så har han det med. Og ellers så starter han med at kigge fisken an, sådan at han virkelig ved, hvad der er i kasserne. Så han er parat, når auktionen den starter praktisk 7 hver morgen. Og så køber han ellers kun af det bedste. Så, men også kan få mange ting sjovt ud af, hvad der ligger der i små portioner og sådan noget. Nogle gange så kan vi røge lidt, og så det er rigtig godt at gå rundt på auktionen til. Og det er jo Danmarks største fiskeauktion, man går rundt på, så der er en få større ud af. For Lisbeth og Per er der én ting, der skal være 100% i orden. Fisken, de sælger, skal være frisk. Kunderne skal kunne have tillid til deres fiskehandler. Hvis vi snakker kvalitet, så er der jo ingenting, der kan slå det ved en fiskehandler, fordi det er jo fuldstændig frisk. Og du kan få den mængde, du vil have, og du har et kæmpe uvalg ved en fiskehandler. Altså nu er jo de første forbrugere, der egentlig møder en hel fisk. Men hvis man kommer til en hel fisk, så er noget med at kigge på, om øjnene de er klare, og skællene ser pæne ud, og gællerne er flot lyserøde indeni. Så det er let nok at se, og en filet, den må ikke have lov at falde ind eller sådan noget. Men altså, det er virkelig et spørgsmål, man har tiltro til sin fiskehandler. Så der skal de stole på os som fagfolk, fordi vi ved det. Så, og vi garanterer det, vi sender det kun frisk. Sushien er for længst kommet til Thisted. Fiskehuset har mange kunder, der bestiller fisk til sushi, og Lisbeth og Per har også selv stor erfaring med at lave sushi. Vi har mange forespørgsler på det, og mange kunder, der kommer ned og skal have noget fisk til sushi. Vi har lavet det her i butikken og solgt det til kunder også, og det har vi gjort i 2-3 år. Kan det ikke godt passe? Vi var i gang med for længe siden, men så da det begyndte at komme og var i alle supermarkeder efterhånden, og hvor det kostede cirka det halve af det, vi skulle have for det håndlavede sushi, så var der et tidspunkt, vi ikke rigtig solgte nok, og så holdt vi op med at lave det. Så, men vi har spekuleret på, om vi skal i gang med det igen. Fordi der er flere og flere, der spørger nu igen, og du vil gerne have noget ordentligt. Uanset hvor man bor i Danmark, kan man købe sin fisk i Fiskehuset. Fiskehuset er nemlig også en netbutik. Ja, vi sender ud på nettet, så vi kan levere det hele Danmark ind på Bornholm også. Så det er super frisk fisk, og det skal det være til sushi. Det skal det være i det hele taget, men især til sushi. Ja. Og det er jo altså fra dag til dag. Altså folk, de bestiller i aften for eksempel, og så sender vi det i morgen tidlig. Og så får de så dagen efter igen. Så det er jo forholdsvis hurtigt. Det er individuelle kasser. Folk de bestemmer selv, hvad de vil have, hvor meget de vil have, og hvornår de vil have. Så der er ingenting, der er påtvunget her. Så. Altså, hele butikken, den er sådan set, der er lagt ud. Så er det så bare folk, de kan gå ind og vælge hvor ferskfisk, røgvarer og alt det. Fiskehuset har eget røgeri. Flere af de røgede varer er velegnede til sushi. Blandt andet den økologiske ørred. Altså, det vi sælger allermest til sushi, det er jo det koldrøgede fisk. Altså, det vil sige, at folk, de kan skære ud i nogle tynde skiver, og så lægge oven på sushi. Men ellers også økologisk ørred, det bruger folk også meget til. Og det forlader til den altså lægge blød. Altså, vi startede jo som de første, der fik tilladelse til både Angro og Detail og sende de her økologiske ørreder. Og så var der jo så nogen, der på et tidspunkt blev lidt for store for ham opdrætterne. Så var der jo lige pludselig brug for at kunne lave noget af de større stykker. Så fandt vi på at koldrøge der her store ørredside. Og det var den, som vi fik et diplom for dernede på Food Expo-messen i 2010. Men så da det blev forår, så var der jo rovn i de der ørreder også, når de kom. Så skulle det jo ligesom bruges til noget fornuftigt. Så kom vi med Danmarks første økologisk ørredrovn også. Og den adskiller sig fra den
konventionelle ørredrogn ved at være rigtig flot solgul. Så det er rigtig og et meget velsmagende produkt. Så de har jo ikke fået farve i deres foder eller noget, så det er en helt naturlig farve, den har, den her ørredrogn, og den er rigtig god til sushi også. Den er meget velegnet, ja. Selvom man lever af at sælge fisk, kan man godt gå op i bæredygtighed. I fiskehuset er det vigtigt, at fisken er fanget fra små både og kuttere, hvor der bruges skånsomme fiskeredskaber. Et miljøvenligt og bæredygtigt fiskeri. At fisken er fanget på en bæredygtig måde, hører for Lisbeth og Per med til, at de sælger fisk af allerhøjeste kvalitet. Ja, altså der er Per jo rigtig god til, fordi han går der selv op og køber op, og han kender de gutter, han køber fra, og han ved, hvem der fisker bæredygtigt. Så det er noget, det har lagt os meget på sinde i mange år med det bæredygtighed. Det har vi jo arbejdet på hele tiden. Så vi har også noget fisk, der ikke er fanget af de der små dagligbåde, for ellers ville vi ikke kunne have rød fisk i butikken for eksempel. Men vi lægger meget vægt på det bæredygtigt fanget fisk. Det gør vi. Og der går det der med en økologisk fisk, den går jo i tråd med, at det passer ind i det, vi arbejder med. Altså du vil altid, hvis du har noget specielt ønsker, så vil du altid kunne ringe eller mail og spørge os, om det er noget, vi har en gang imellem. Og så kan vi ringe eller mail igen, når vi har fisken. Så det har vi kunder, der gør også.